Bestemmelse af længde og breddegrad på jorden. Længde og breddegrad er grundlaget for vores globale koordinatsystem, som gør det muligt at identificere enhver placering på jorden. Dette system opdeler planeten i et netværk af linjer, der dækker hele jordkloden og bruges i navigation, kortlægning og geografiske undersøgelser. Breddegrad. Definition. Breddegrad angiver, hvor langt et sted er nord eller syd for ækvator, som er jordens nulpunkt for breddegrad. Breddegrad måles i grader fra 0 grader ved ækvator og 90 ved både nord- og sydpolen. Linjer for breddegrad kaldes også paralleller, fordi de løber parallelt med ækvator. Eksempler på graderne kunne fx være ækvator af 0 graders bredde, København er ca. 55,7 grader nordlig bredde, og Sydney er ca. 33,9 grader sydlig bredde. Længdegrad angiver, hvor langt et sted er øst eller vest for Greenwich meridianen, som er nulpunktet for længdegrad. Længdegrad måles i grader fra 0 grader til 180 grader mod øst eller vest. Længdegrad også kaldes meridianer, mødes ved polerne og løber i nord-sydlig retning. Eksempler på grader kunne være, at Greenwich i London er 0 graders længde, New York er ca. 74 graders vestlig længde, Tokyo er ca. 139 grader østlig længde. Hvordan bestemmes længde og breddegrad? For breddegrad kan dets metode være, breddegrad kan bestemmes ved at måle vinklen mellem horisonten og en kendt stjerne, f.eks. Nordstjernen på den nordlige halvkugle. Tidligere brugt søfolk sekskanter til at finde deres breddegrad. Metoden med længdegrad kunne være, at længdegrad er mere kompleks at bestemme, da den kræver en præcis måling af tid. Hvis man kender den lokale tid og sammenligner den med GMT, som er Greenwich Mean Time, kan man beregne længdegraden. En times tidsforskel svarer til en forskel på 15 graders længde. Før kronometers oprindelse i det 18. århundrede var det vanskeligt at bestemme længdegraden nøjagtigt. Praktisk anvendelse af længde og breddegrad. Moderne GPS-systemer bruger satellitter til præcis at finde længde og breddegrad for enhver placering på jorden. Søfart, luftfart og bilnavigation afhænger af dette koordinatsystem. Det er en grundlæggende del af at kortlægge og forstå planetens geografi. Dette system gør det muligt for os at finde vej, forstå vores omgivelser og binde hele verden med et universelt sprog for positionering. Når vi snakker om dag og nat, så ved vi jo godt, at det er jorden, der roterer rundt, og ikke stjernerne omkring den. Og det her er grundens, at der går en akse gennem jorden, gennem Nordpolen og Sydpolen, som er ligesom center. Jorden den har en rotationstid på 23 timer og 56 minutter. Dog har det ikke altid været sådan, at man troede, det var jorden, der drog rundt. En gang der troede man nemlig, at det var himlen, som sådan sad stille, som drejede rundt om jorden. Dog så er der en stjerne, som faktisk næsten altid sidder samme sted, og det er Nordstjernen, og den sidder rigtig tæt på verdensaksen, hvilket er derfor. Og som sagt her, så har jeg jo ligesom delt jorden i 2 halve-agtigt. Så hvis nu vi siger, at solen den er herovre, så vil den altid oplyse en halvdel af jorden. Så hvis man nu for eksempel flyver en tur til USA, så vil man opleve, at dagen bliver længere, fordi man ligesom følger med der, hvor solens lys bevæger sig hen. Som jeg sagde før, så roterer jorden om sin egen akse, som er ligesom den her verdensakse, og samtidig med, at den her rotation sker, så bevæger jorden sig i en ellipseformet sådan bane. Og en ellipseformet bane, det er næsten en cirkel. Og den her bane tager cirka et år for den at ligesom komme hele vejen rundt om solen i den her bane. Hvis jordens, ligesom den her verdensakse, havde stået vinkelret på den her plan, så ville solen altid have stået lodret over ækvator, som så ville gøre, at vi ikke havde nogen årstider. Og grunden til, at det ligesom er sådan bevæger rundt, det ved vi jo så, at vi kan se, at om efteråret og vinteren, der bliver dagene kortere, og så om sommeren og foråret, der bliver dagene længere. Når vi ligesom snakker om det her med, at dagene bliver kortere og længere, så har vi det, der kalder vintersolvæv og sommersolvæv, som er
årets længste dag og årets korteste dag. Jeg vil gerne snakke om jævndøgne, vennekredse og midnatssol og polarcirklerne. Hvis vi starter med jævndøgne. Jævndøgne sker 2 gange om året, omkring den 20. marts og 23. september, og markerer ligesom de dage, hvor dag og nat er lige lange over hele jorden. Det sker, når solen står direkte over ækvator. Jævndøgn markerer også starten på foråret og efteråret, og herfra bliver dagene enten længere eller kortere, afhængig af om vi bevæger os mod sommer eller vinter. Så har vi vennekredsene. Bredgraderne for vennekredsen, ca. 23,5 grader nord og syd for ækvator, markerer de yderste punkter, hvor solen står lodret på himlen ved middagstid. Det sker ved sommersolhverv og vintersolhverv og markerer de længste og korteste dage på året. Så har vi polarcirklerne. Polarcirklerne ligger tættere på jordens poler, ved ca. 66,5 grader nord og syd for ækvator. Her opstår midnatssol, og det betyder, hvor solen ikke går ned om sommeren. Også nogle steder, der kan man opleve midnatssol om sommeren, mens det modsatte, nemlig polarnatten, sker om vinteren, hvor solen slet ikke står op i dag eller uger. Hvis vi lige kigger på min model her, jeg har by the way om månefaser, sol og måneformørkelser. Og her har jeg lavet en model af en solformørkelse, hvor det her det er min måne, og det her det er min sol, og det her det er jorden. Og her kan vi se, at det her det er, hvad vi vil kalde for en total måneformørkelse, fordi det er det der, hvor der vil være mest skygge fra månen. Og så har vi en delvis måneformørkelse her, fordi det er der, hvor der er mindre skygge. Og så det samme vil så ske på den anden side, hvis månen var herovre. Så vil man bare kalde det for en måneformørkelse i stedet for. Så solformørkelse, måneformørkelse. Okay, så jeg har den her formel, som forklarer månefaserne. Så mit her er fasevinklerne i grader, og tidet her står for 29,53 dage, hvilket er cirka en måned. Så har vi det lille t herover, der er et tidspunkt i dagen, og t gange 0 her, som der er et tidspunkt på sidste nymåne. Og ifølge den her formel vil det altså give den næste måne, som for eksempel vil være nymåne, for eksempel, som er 90 grader. Jeg vil gerne forklare lidt om tidevand, flod og ebbe, og hvad springflod og nipflod er. Vores tidevand det bliver påvirket af solen og månens kræfter. Også månen og solen, der ligesom styrer, om vi har højvand eller lavvand. Højvand bliver også kaldt for ebbe, og lavvand bliver også kaldt for flod. Når månen ligesom trækker i jorden, så bevæger vandet sig alt efter, hvor meget, alt efter hvordan jorden er drejet i forhold til månen. Den side, der vender mod månen, er også der er højvand, som også er ebbe. Og det er der også på den anden side af den side, der er længst væk fra månen. Det gør, at vi altid har højvand 2 steder på jorden på samme tid. Og de 2 andre steder, der er der så lavvand på altså sådan de modsatte sider. Så skal vi også snakke lidt om, hvad springflod og nipflod er. Og der har jeg en model med. Okay. Der kan du se, at når solen og månen er på lige linje, sådan lige på lige med hinanden, så gør det så, at der er højere højvand og lavere lavvand. Og det kan vi se, det sker 2 steder, 2 gange. Og når det er springflod, det er, når solen og månen har en bestemt vinkel til jorden, der gør, at der ikke kommer så stor forskel mellem højvand og lavvand. Jeg vil gerne fortælle om planeter. Planeter er store himmelobjekter, der kredser rundt som en stjerne, som for eksempel solen. Deres kendetegn er, at de har en tilstrækkelig masse på grund af deres egen tyngdekraft. I vores solsystem er der 8 planeter. Vi har solen, Merkur, Venus, Jorden, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus og Neptun. Planeter kan opdeles i 2 hovedkategorier. Der er den terrestiske, det man vil kalde jordliggende planeter. Det, der kendetegner dem, er, at de har en meget mere fast overflade, mest består af jord. Og eksempler på planeter, der er det er Merkur, Jorden, Venus og Mars.
Så har vi den anden slags planet, som hedder gasplaneter, som består af primært gas og væske uden for fast overflade, som for eksempel Jupiter og Saturn. Så har vi, ud over de her to forskellige slags planeter, så har vi en dværgplanet, som hedder Pluto, som er objekter, der mindes om små, mindre planeter. Men de opfylder ikke alle kravene, for eksempel får de ikke ryddet deres bane, og det vil sige, at de ikke er inden for et system, inden for eksempel for solsystemet, ligesom de alle andre planeter inden for solsystemet har en fast bane, de kører på. Det har Pluto ikke.